Hej alle sammen. Så har vi vores længe ventede landsbyfællesskabsplan klar. Halvanden års stort arbejde med masser af interviews med jer og med rigtig mange møder og med rigtig mange gode idéer og udviklingsidéer til vores halvø. Og det er bundet ud i tre emner, hvor vi blandt andet skal arbejde med skolen i Sønder Stenderup, få mere liv i den, boligudvikling på halvøen, hvordan kommer vi videre med det, og sidst men ikke mindst friluftsliv og aktivitet i Stenderup skovene og langs med vandet på halvøen. Så er vi taget i skoven, nærmere bestemt Løvodde, for at vise en af de lokationer, som vi har omtalt i vores landsbyfællesskabsplan. Naturen, som vi jo har en unik en af her på halvøen, bliver rigtig godt brugt i dag. Den bliver sambrugt af løbere, af ryttere, af cykelryttere og i det hele taget naturelskere, som der går ture i skoven. I landsbyfællesskabsplanen er der en beskrivelse af nogle af alle de gode aktiviteter, vi har i dag, og vi vil rigtig gerne have nogle flere. Vi har fået mange gode forslag, men vi modtager gerne endnu flere forslag til, at vi kan bruge naturen og nyde det, som vi har herude.